I dag, hvor der stilles større og større krav til dokumentationen på skolerne, er den administrative byrde også vokset tilsvarende. Administrationen er ofte nødt til at arbejde i flere forskellige systemer, der ikke snakker sammen. Samme information skal hentes eller indtastes i forskellige systemer, og personalet er nødt til at nedskrive deres logins og password på papir for at kunne huske alt. Derfor er det ikke underligt, at det virker lettere og hurtigere at vende tilbage til papirbunkerne og A4-mapperne på reolerne. Udover sikkerhedsrisikoen ved at nedskrive logins og password, så gør det også alt dokumentation mere sårbar over for menneskelige fejl, og det gør arbejdsgangen ineffektiv og langtrukken. Attentia er løsningen. Ved hjælp af et automatiseret brugervenligt design foregår udvekslingen af informationer øjeblikkeligt, og der er aldrig mere end 3 klik mellem indhentning af informationer og handling. Attentia er et todelt, multifunktionelt system designet til at erstatte alle de gamle, uholdbare systemer. Den ene del består af et online interface, der kan tilgås fra enhver computer, og den anden del en applikation til smartphones og tablets. Interface på begge dele er tilpasset brugerens login og er derfor designet til optimalt samarbejde mellem skole, underviser, studerende og mange andre. Attentia, fordi alting ikke behøver at være så svært.